tur. Løjse alle folk, så velkommen til denne her Farming Simulator 17 video. Jakob, nej. Ja, og så har vi Nikolaj med. Nej. Jo, vi har. Nej. Jo, vi har. Nej. Nikolaj, han er altid pisse-irriterende. Så er det ligesom Jakob. Nå, men ja. Vi, Jakob han blev rullet i en vandpyt i dag. nej, jeg sgu da ikke. Hallo, nu. Nikolaj, lad være med lyd som en københavner, når du er en jyde. Okay. Tøvs. Tøvs, altså du er lidt træls. Det var da grov. Hold. Ja, det, ja. Og vi kører en John Deere 8530. God med dig, Nikolaj. Det var bare lige Nikolaj, der ringede til mig. Jakob, kan du snart det keder mig? Jo, vi deler lige skærm. Så. Ja. Ja. Se nu. Det var der, og der. Hallo, friends. Hej, Jakob, og jeg er Peter. Kan du se noget, eller hvad? Ja. Det er fint. Nå, men ja, der kommer nok højst sandsynligt rimelig mange Farming Simulator 17 videoer ud, fordi hvis I ikke ved, hvad Farming 17 er, så har I kraftedeme lagt under en sten i jeg ved ikke hvor mange år. Det er lidt Jakob. Hold nu kæft, Nikolaj! Nej, vil sgu da ikke. Ej, hvorfor lægger det sådan? Det var helt afsindigt. Det er fordi, at du rørte tastaturet. Ja, Nikolaj han er lidt dum. Men så er han jo som sædvanlig. Vi kan egentlig også godt tage lidt lyd over. Det var sådan. Og så slår vi lige radioen fra. Så. Det er det egentlig også B, om I... Ha, det rimer. Ej, det var fandme undskyld. Og så er det bare lige nogle rotorblinker og tag, så er det bare stay. Whee! Ja, det. Nikolaj! Forhold på det der. Ja, hey, det var en fejl. Det var på den, jeg har lagt den, fordi jeg lige kiggede på Messenger. Og så har jeg ikke fået slukket den. Det tror jeg så nok ikke lige. Nej, det tror jeg så. Så sagde du lige til Emil, jeg ringer lige til lækker her, mand. Det tror jeg så heller ikke lige. Det tror jeg simpelthen, der lige det, du vil. Nej, det tror jeg så heller ikke lige. Ja, vi ser. Nå, var det lækre, Henrik? Hold nu kæft, Jakob. Er du snart færdig med at filme? Jeg synes lige, du sagde, at det skulle være på 5 timer. Jamen, næsten kun være på 5 minutter. Nå, okay. Ja, det var så den her episode. Ej, vi kunne også lige tømme vejtaskeren først. Ja, det kunne du jo. Hvad fanden skal du egentlig med gummigiden? Det er fordi, jeg har lige noget korn, jeg lige skal ud og hente. Biogas. Hvorfor hakker det sådan i den her traktor? Lige det der, det kører ind. Hold op med det. Og det hedder ikke hakker, det hedder lægger. Men det var da helt afsindigt. Det var lige før vi overvejede for sådan her traktorskifte ud. Lorte maskine, mand. Men man kan godt nok ikke sige noget grimt til John Deere. Måske skulle til at slukke det der nål og lys. God idé. Tror jeg ikke, det hjælper. Det var da grov. Hvorfor skal jeg altid spænde den her? Så hårdt! Så fanden skidt. Det var da godt nok noget værd lort. Det var da lige godt tåligt. Det er ikke mig, der slap. Det er flasken, der binder. Jeg tror nu mere på det første. Så lad det være. Der skal... Nej, det revler fandme stadig rundt i en. Det revler af. Det er lækker. Nå, men ja. Det er godt.
Hej!